Miguel. Robin, er der en kommer julekalender fra jer i år? Nej. Rip. Det er så hyggeligt, de der julekalender, I laver. Jamen, problemet er, at folk værdsætter dem, ikke? Det er sådan noget... Det er jo mega hyggeligt. Der er ikke nogen, der værdsætter den. Push to talk. No. Pussy to talk. Yeah. It's annoying sometimes. Åh. Sådan er det en højlig kæreste. Men der er godt sin kæft. Nu græder jeg. Boy. I love you, honey. Det nok for sushi snart. Det redder Pernille også. Ja, tænkte jeg nok. Hvornår får jeg sushi-sisk? Hvad? Du kan også lide at holde din kæft. Hvad kalder man det? Og så går der en måned, så kommer vi tilbage igen. Hvad? Sådan en spole-ting. En spole? Ja, hvad kalder man ellers noget? Så sidder man krydset tværs. Ja. LOL! En rulle? Nej, ikke lige en rulle. Hvad starter det med? Det ved jeg ikke. Men der er det er svært. Hvis jeg er lidt rigtigt, så er det EN i midten. Det er på 4 bogstaver. Hvor mange bogstaver? Okay, jeg repeater lige. 4 bogstaver. Det er ikke kælderen. Men jeg tror, du kender sådan noget mega elektronisk, Robin, fordi du er mega nørd. En spole på 5 bogstaver og EN. 4 bogstaver. Oh my god! Jeg har sagt 4 3 gange! Og du sagde, så er det 5! What the fuck? Ja, hvad er det, det var? Oh my fucking god! Det var ham, der stod for sig. 4 bogstaver. Spoler på 5 bogstaver. Nej, 4... Oh my god! Pas på spawn camps, pas på spawn camps. Robin, mindfucker. Pas på spawn camps. Må jeg kick Robin? Okay. Shit. Yeah, just do it.